Mit navn er Nico, og jeg er ejer af Wonderful Weddings her i Danmark, hvor mit team og jeg blandt andet tilbyder tidløs fotografering, eksklusiv bryllupsfilm, kvalitetsmusik og værdifuld rådgivning med planlægning. Jeg har arbejdet med bryllupper i mere end 20 år, og alle mine evner og erfaringer, som jeg har samlet gennem årene, er nu en del af Wonderful Weddings. Når det kommer til foto og video, prøver jeg altid at holde tingene så enkle som muligt. Selvfølgelig bruger jeg det udstyr, der er nødvendigt for at kunne levere et produkt af høj kvalitet, men jeg forsøger altid at holde det så diskret som muligt. Jeg kan virkelig godt lide at mingle med gæsterne, så jeg fokuserer altid på at bidrage positivt til atmosfæren i stedet for at være en forstyrrelse. Det betyder, at jeg er præsentabel og smilende og afslappet. Og det gør folk meget mere komfortable omkring mig og mit kamera. De bryllupper, jeg bedst kan lide at være en del af, uanset budget og størrelse, fokuserer altid på nærvær og en god atmosfære. Hvilket passer rigtig godt med, hvordan jeg også selv prøver at leve mit eget liv med så meget nærvær og så lidt støj som muligt. Jeg forsøger konstant at minimere stressfaktoren i mit arbejde og bruger meget tid på at observere, hvad der sker omkring mig og brudeparret og gæsterne. Og det får mig til at være rolig og afslappet, men det betyder også, at jeg ikke konstant behøver at fotografere og filme i alle retninger for at få det, der er nødvendigt. Igen handler det om kvalitet frem for kvantitet, og dermed også et bedre produkt og en bedre oplevelse for mine kunder i sidste ende. Selvom jeg selvfølgelig også bliver lidt inspireret af trends og forskellige stilarter, så prøver jeg så vidt som muligt at tilbyde et produkt, som er mere tidløst, end det er trendy. Jeg kan godt lide ikke alt for iscenesatte billeder, og forsøger altid at gå efter de mere naturlige øjeblikke. Og så synes jeg, det er ekstremt vigtigt, at brudeparret kan genkende sig selv i det her produkt. Men det betyder selvfølgelig ikke, at jeg ikke siger noget. Nogle instrukser skal der til. Hvis vi skal have et gruppebillede, så flytter jeg gerne rundt på nogle folk, så alle kan ses. Og under portrætsessionen, så vil jeg rigtig gerne instruere brudeparret i forhold til holdning og lys og andre ting, som bidrager til, at resultatet bliver, som vi ønsker det. Men det hele bliver selvfølgelig gjort med brudeparrets personlighed og naturlig kemi i absolut fokus. Når du booker Wonderful Weddings, afsætter jeg masser af tid til forberedelse. Vi starter altid med et møde, hvor vi taler dagen igennem og eventuelle specielle ønsker. Hvis det er nødvendigt, så giver jeg også rigtig gerne input til jeres tidsplan og andre beslutninger, I kunne stå med. Jeg kan godt lide at bruge rigtig god tid med mine kunder. Det skaber tillid, og det hjælper mig med at kunne fortælle en mere troværdig historie igennem mine billeder og film. Troværdighed og tillid og ægte kemi, det kan bare ikke kvækkes. Hvis I har booket Wonderful Weddings, betyder det udover at have meget god smag, at fotos og film og muligvis musikken er noget, som er rigtig vigtigt for jer. For mig betyder det, at mine kunder skal kunne føle, at de får noget helt specielt. Kvalitet vil altid opveje kvantitet. Vi skaber noget, der skal vare for evigt. Og det kommer med en stor tillid og et kæmpe ansvar, som jeg virkelig respekterer og er meget, meget taknemmelig for. Når alt er overstået, håber jeg, at mine kunder føler, at de har oplevet noget virkelig specielt og et produkt af høj kvalitet, som samtidig sikrer dem og deres familie minder for resten af deres liv. Et bryllup er for mange mennesker en af de største dage i deres liv, og sådan vælger jeg også at behandle det. Alt omkring det skal følges til dørs, og hver eneste aspekt fortjener min fulde opmærksomhed.